Velkommen til Exclusive Web Danmark. Mit navn er Carsten Eberg. Jeg er administrerende direktør for vores danske afdeling af det her globale IT-sikkerhedsselskab. Hos Exclusive Networks er vi distributør. Vi opbygger et forhandlernet. Dem støtter vi i markedet til at skabe nye kunderelationer. Vi gør det via marketing, vi gør det via kampagner, vi tager på messer. Det er en vigtig del af det, vi skal kunne levere på vegne af vores producenter. Men det er mindst lige så vigtigt, at vi er med til at drive markedet og sørge for, at forhandlerne får noget mere at arbejde med. Tilgængelighed er et af de absolut vigtigste punkter. Vi skal være tilgængelige på lidt skæve tidspunkter, når kvartaler og måneder og halvår skal afsluttes. Vi skal være tilgængelige, når der skal laves tilbud, det vil sige, at det skal gå stærkt. Og vi skal være tilgængelige, når man skal ind ad døren som forhandler første gang hos os. At være nem at lave forretning med er meget, meget vigtigt for vores forhandlere. Der må ikke være mange timer, vi plejer at sige 3 til 4 timer fra vi møder en forhandler, der gerne vil lave forretning med os, til de er onboardet på alle systemer. Det er nok en af de vigtigste ting, vi gør for at sørge for, at der er vækst.